Åh, bror! Hvad sker der? Kører det? Ja. Hvor er bilen? Altså, har du crashet den igen? For rolig nu, ikke? Min far skulle lige låne den i dag. Jeg har også meget lyst til cruise. Men det kan vi da stadig. Bussen kommer faktisk om 2 minutter. Vil du cruise i en bus? Det ved jeg ikke lige. Jeg har ikke så meget tid. Hold op. Det bliver godt for dig, ikke? Ibu, en optagelsesprøve senere. Jeg skal virkelig gøre noget ud af det. Optagelsesprøve, hvad mener du? Ja, så skal du for langt til siden. Jeg skal til samtale i Kunstakademiet. Kunstakademiet? Skal du have en pakke tampon? Er du en lille kælling, eller hvad? Sjovt. Der, bror, jeg lover dig, at det ikke kommer til at tage særlig lang tid. Okay? Okay. Hvem skal du med? Er det hende der Julie der? Det ved jeg aldrig, om det sker, ikke? Ja, ja. Har du hørt, at vi skal giftes næste måned? Stakkels pige, mand. Er du en værre? Skal du bare en bandit? Ja, jeg er en bandit. Ja. Det er sgu da farligt, mand. Er du bange for lige pludselig, du kommer sjæler? Som om, mand. Hun er sgu da ikke engang en type. Det er derfor, du kommer til at dø alene, ikke? Det er fordi, du er så fucking kræsen. Jeg skal da ikke kræsen, mand. Jeg skal da ikke engang slippe af med dig. Sjovt. Hvor fuck er vi? Ibu? Vi skal bare lige skifte bus. Skifte bus? Ja? Jeg tror, jeg skal lige springe over. Og skal også til at tage hjem. Ibu? Fik mig sgu da næsten. Hvor er de? Hvad fuck laver du? Tror du virkelig falder for det pis igen? Latif, kom ud. Jeg har gennemskud jer. Nej. Var du taget lidt skæv? Er du seriøs? Du tror, jeg gør det her for sjov? Kommer hele vejen herud, eller hvad? Sorry. Jeg vidste ikke, vi faktisk skulle noget. Er det noget seriøst, eller? Selvfølgelig er det det. Kan du ikke vente? Kan du bare fucking stole på mig? Det er ikke det, det er bare... Der er ikke så meget tid, jeg skal hjem. Altså, du forklarer mig heller ikke noget. Ja, det er fint. Så smut hjem med dig. Bare daf. Jeg skulle måske også bare klemme dig i anden klasse, hvor du var ved at blive flækket, eller hvad? Eller dengang i 5., kan du huske det? Eller dengang i 7. Prøv, jeg lover dig, det ikke kommer til at tage så lang tid. Bro. Jeg har altså virkelig brug for dig. Du kan bare stole på mig den ene gang. Okay. Mange der.
glad for det tomat, bror. Du ved, jeg altid kan regne med dig. Hey. Hun står med sin knæskal. Hvad? Knæ. Fuck det der. Kom og fucking og smadre din knæskaller, din lille sov. Hvad fuck sker der? Hvem skriver du med? Det er lige meget. Kom nu. Nej, fuck nu af. Prøv at høre, vi har ikke tid til det. Kom nu, lad os bare få det overstået. Lad nu være. Bare lige. Hvad fuck sker der? Lov mig, du ikke tager hjem så. Jo, okay. Whatever. Bare forklar, hvad der skete. Jeg er fucking chakal, man. Skriver på en af mine kommentarer. Jeg fucking har solgt dem noget lortehas. Lad os sjov, vi tager hele vejen ud bare for det. Ja. Jeg har ikke nogen fucking tid. Du kan stadig nå det, man. Nå det? Jeg ved ikke, hvor fuck jeg er. Altså, hvordan fuck kommer overhovedet hjem? Altså, hvad fuck skal du bruge mig til? Jeg skal ikke banke ham alene, skal jeg det? Banke ham? Prøv at høre, det handler om min ære i sidste ende, det her. Ikke stress over det. Han forventer kun én person. Tænk så, der kommer på tropper lige pludselig to op, ikke? Han ved ikke, hvad der kommer til at ramme ham. Og vi er ude derfra på 0,2, og så er vi inde i bussen igen. Prøv, hvis det er, skal jeg nok ringe til din mor. Bare sig, hun skal komme og hente os. Du ved, hvor meget Marianne, hun elsker mig. Ikke? Okay. Skal det fandme også gå stærkt, ikke? Ikke noget fucking sniksnak og noget pis, okay? Bare hurtigere ind og ud. Lige præcis. Ind og ud. Elsker din energi. Men spar på den, ikke? Vi får brug for den. Så er du sikker på det her? Prøv, ja, ja. Vi kommer bare derind, ikke? Så smadrer vi den fucking taber. Ikke? Yes. Kom. Thank you.